Første gang du logger ind på din app, skal du indtaste dit medlemsnummer og din selvvalgte adgangskode. Dit medlemsnummer finder du i din velkomstmail, og hvis du ikke selv har valgt en adgangskode, så skal du bruge de 6 første cifre i dit CPR-nummer. Det er vigtigt, at du tjekker dig ind, når du træner i vores hus. Det gør du ved at trykke på den grønne nøgle nede i højre hjørne. Du skal huske at tjekke ind, hver gang du træner hos os. Det er særlig vigtigt i forbindelse med holdtræninger, så du undgår bøde. Når du tjekker ind og har trykket på nøglen, så kan du se, at du både kan aktivere yderdørene, eller du kan tjekke ind. Her er vi på besøg hos Fiedersund Brønshøj, og jeg vælger at tjekke mig ind. Når det er gjort, så vil du se, at der på skærmen står succes, og det betyder, at jeg er tjekket ind og klar til træning. Det er også inde i appen, at du tilmelder dig hold. Jeg vælger at åbne holdplanen, og her kan du se, at der er en oversigt over alle dagene og hvilket hold, der tilbydes på de forskellige dage. Hvis jeg finder et hold, jeg er interesseret i, så klikker jeg på det. Det åbner op, og jeg booker det. Så kan jeg gå tilbage på forsiden og se under mine bookninger, som ligger nede i midten, og nu har fået et rødt ettal på sig, så kan du se, hvilket hold du har booket. Hvis du ønsker at afmelde det pågældende hold, så trykker du på holdet og siger afmeld bookning. På den måde undgår du at få en bøde for manglende fremmøde. Inde i appen er der også oversigt over en masse af husets andre aktiviteter. Og hvis du trykker på profil nede i højre hjørne, så åbner den din private data op. Her kan du gå ind i mine abonnementer og se, hvilket abonnement du har. Hvis du ønsker at sætte dit abonnement i bero, trykker du på de 3 prikker. Bero-reglerne kan variere lidt fra hus til hus, men som udgangspunkt er det minimum 1 måneds varighed. Hvis du har spørgsmål til appen, eller den driller lidt, så er du meget velkommen til at hive fat på personalet, og så skal vi nok hjælpe dig.